Hvad var finanskrisen? Det ved jeg ikke. Finanskrisen var en verdensomspændende fiasko, der involverede ting som supreme boliglån, strukturerede obligationer, frosne kreditmarkeder og credit default swaps. Hvem var pårørt? Alle. Det første I tænker er nok: hvordan er krisen opstået? Jo, krisen bringer to grupper mennesker sammen: husejerne og investorerne. Husejerne repræsenterer deres boliglån, og investorerne repræsenterer deres penge. Boliglånene repræsenterer boliger, og pengene repræsenterer institutioner, såsom forsikringsselskaber og forskellige fonde. De bliver bragt sammen af det finansielle system. En gruppe banker og mæglere kendt som Wall Street. Og selvom det ikke virker sådan, så er bankerne og husene tæt forbundne. Og for at forstå hvordan, skal vi tilbage i historien. Den 11. september 2001 The World Trade Center angrebet af terrorister. Det fik den finansielle verden til at gå i chok, og for at holde den amerikanske økonomi oppe, satte The Department of Treasury renten ned på 1%. Det betød, at banker nu kunne låne penge af staten for kun at skulle betale 1% tilbage i rente, og det fik den til at gå amok med gearing. Gearing kan forklares sådan her. En mand har 10.000 kroner. Så køber han et eller andet for de 10.000 kroner. Og så sælger han det videre for 11.000 kroner. Altså mere end først. Det gør manden glad, for så har han tjent 1.000 kroner. Men hvis han i stedet var gået i banken og havde lånt 990.000 kroner, og banken så havde sagt ja, hvis det er, at du giver os 10.000 kroner tilbage i rente, så vil manden have 1 million kroner at investere for. Altså 990.000 plus de 10.000 i forvejen. Så vil han kunne købe 100 af den ting, han havde, i stedet for kun 1. Og så vil han derfor kunne sælge de 100 ting videre for mange flere penge. For eksempel 1.100.000 kroner. Så vil han kunne gå i banken og aflevere pengene. Så vil bankmanden være glad, for så havde han tjent lidt. Og manden vil være rigtig glad, for så havde han tjent 100.000 kroner. Altså meget mere end de 1.000 kroner, fordi han havde gearet sin investering. Det her er en af hovedmåderne, hvorpå at bankerne på Wall Street tjener deres penge. Det gør dem styrtende rige. Investorerne ser det og vil også være med, og det giver bankerne på Wall Street en idé. De kan forbinde husejerne og investorerne ved hjælp af obligationer. Det fungerer sådan her. En mand vil gerne købe et hus, men han har ikke helt råd. Så han går til en realkreditmægler og tager et realkreditlån. Realkreditmægleren finder husets givende værdi, og så giver han så et lån efter hvor meget huset er værd. Manden kan så betale det tilbage over længere tid. Det gør manden rigtig, rigtig glad, for huspriser har næsten altid steget i værdi, så derfor kommer han ikke til at betale lige så meget for huset, som det kommer til at være værd. Det her gør mægleren så sygeligt meget, men selvfølgelig kun til folk, der er kvalificeret. Han har ikke helt selv råd, så han får obligationerne eller realkreditlånene igennem et realkreditinstitut. Det er så dem, der får pengene en gang om måneden fra lånet. De sælger dem så videre til andre folk, for eksempel investorer. Investorer som Lehman Brothers. De køber så 100 og tusinder af de her obligationer, realkreditlån, og pakker dem i en stor kasse. Det kalder man en CDO, Collateralized Debt Obligation. De deler dem så i 3. En safe, en okay og en risky. For at sælge dem her videre, skal man have en rating. Og for at få den bedste, som er en AAA, skal man have noget, der hedder en credit default swap. Det er en form for forsikring på din investering. Dem sælger man så videre til folk, der er ved at have meget sikre investeringer, og det er så derfor, man skulle have en AAA eller BBB, og så risky til folk, der er klar til at tage en chance. Det tjener bankerne
rigtig, rigtig mange penge på. De vil selvfølgelig have nogle flere, så de går til realkreditinstitutterne og siger, at de skal finde nogle nye. Realkreditinstitutterne går så til mægleren og siger, at mægleren skal finde nogle flere, der gerne vil have nogle realkreditlån. Men der er ikke nogen, der er kvalificeret. Men mægleren får en idé. Hvis det er, at manden ikke kan betale sit realkreditlån tilbage, så får mægleren husene. Og huse stiger altid i værdi, så han vil tjene en masse penge. Det fortæller han så til investorerne og realkreditinstitutterne, og de synes, at det er en rigtig god idé. Mægleren går så ud og giver de her realkreditlån til mennesker, der ikke er kvalificeret. Det hedder et suprim boliglån, fordi at folkene ikke er kvalificeret til det. Det fungerer rigtig, rigtig, rigtig godt i starten. For hver gang, at der er en, der kommer og siger, at de ikke kan betale deres lån tilbage, så får mægleren eller realkreditinstituttet bare huset, og huset stiger altid i værdi. Men så sprang boligboblen, og boligerne begyndte at falde i pris. Det gav anledning til en del problemer. De boligejere, der havde taget et realkreditlån, ville først og fremmest ikke betale hele deres lån tilbage, eftersom at deres hus var meget mindre værd, og de derfor betalte meget mere for det. De gik så fra huset for ikke at betale lånet, og så stod investoren tilbage med en masse huse uden værdi, eller med faldende værdi, og en masse realkreditobligationer, som ikke skulle betales tilbage. Investorerne prøvede selvfølgelig stadig at sælge deres CDU'er videre, men nu var der jo selvfølgelig ingen, der gad købe dem, eftersom at de ikke havde nogen værdi. De blev meget, meget desperate, for de havde lånt millioner af kroner for at geare deres investeringer. Realkreditinstitutterne prøvede så at sælge deres realkreditlån, men investorerne ville ikke købe dem. Investorerne prøvede så at sælge deres obligationer videre, men ingen gad købe dem. Markedet frøs, og til sidst sprang det hele i luften. Alle begyndte at gå bankerot. Og så ringede investorerne til husejerne og sagde, at deres investeringer var ubrugelige. Og sådan startede krisen.